fundet spor. De må være tæt på nu. Og det var de minsandten også. Annefacts. Ænder kan faktisk få den ene halvdel af hjernen til at sove, mens den anden stadig er vågen. En hund hedder en and, en han hedder en andrik, og en baby hedder en ælling. Krikanden er den mindste and, der lever i Danmark, og gravanden er den største and. Ænder kan højst blive 23 år. Ænders vingefang kan blive op til 98 cm. Ænder lever mest ved søer og i vandløb. Der findes 8 forskellige arter af gæs i Danmark. Grågås, sædgås, kortnæbbegås, bliskås, dværggås, canadagås, bramgås og knortegås. Vidste du, at en hund hed en gås, en han hed en gase, og de små unger hed gæslinger? Gæs vingefang kan blive op til 180 cm. Gæs kan højst blive 23 år. Gæs lever mest ved søer, vandløb, kyster og hav. Her, som I kan se, er faren på vagt efter sine unger, efter der har været en fugl, som var lidt for tæt på dem. Fiskehajer facts. Fiskehajer er beslægtet med storken. Den er 90 cm høj og har et vingefang på 2 meter. En fiskehajer er næsten altædende, men foretrækker små fisk til deres unger. Jo højere træ, jo bedre redeplacering. Som I kan se her, har vi prøvet at filme en video af fiskehajernes reder højt op i træerne. Knopsvanen er Danmarks tungeste fugl og kan veje op til 16 kg. Knopsvanen har en knop på næbet. Den svane, der har den største knop på næbet, bestemmer mest i flokken. En svane kan have et vingefang på op til 243 cm. En svane kan blive op til 26 år gammel.